at få en ting. Jeg kan ikke TP, jeg kan ikke bande, jeg kan ikke, fordi jeg gør bande i mine venner, fordi jeg var fucking irriterende. Altså jeg kan næsten ingenting, og jeg OP mig selv. Jeg kan heller ikke se mere OP. Ikke engang smadre. Det er 2 sekunder. Jeg kan heller ikke. Hallo, Swift hosting, det er bare sådan noget lort, der. Det er bedre, at jeg hellere en billig server. Som jeg må i hvert fald er rigtig god. Jo, på hans server går se blogger på. Man kan ikke slette det. Hvilken server spiller I på? Jeg spiller på min egen. Du skal hellere have en nice hosting. Hvad er det for en plugin? Det er ikke en plugin. Det er den bedste server host ever. Vil du se priserne til det? Ja. Okay. 0,5 GB RAM. Det er 24 kroner om måneden. 1 gram, 1 GB RAM. 49 omkring 49 måneder. Er det hvor man kan købe server? Ja, det er, man kan få Spigot, Bunnycore, Modpack og hele. Er det en server, man skal købe en server fra? Ja. Swift hosting, det er noget lort. Det har jeg fundet ud af. For jeg har haft det. Jeg har fucking betalt 5 måneder for at have den. Og jeg har kun haft den i 2. Og så 2 GB RAM. 99 kroner. Hvad koster en server den? Hvis det skal op til 4 GB RAM. Ja. Det er 199 kroner, det er 200 kroner. Hey, hvad koster den billigste? Det billigste koster 24. Det skal jeg fandme ikke have, det er nok bare bras. Og det er... Vi anbefaler max 10 players for 24 kroner om måneden. Eller hvad synes I, jeg skulle så have købt? Men 4 GB RAM, det er 80 personer. Så det er mange, der går ind. Mm. Og hvad koster den med 80 personer? 199. 2 kroner. Godt mærke, jeg skal betale mange penge nu. Det var altså så, det er jo nærmest dumt at slette den, så jeg har nu, den kan vi lige så godt spille videre bare på sådan min lillebror, han kan. Han kan måske godt få den. Ja, det er det. Fordi der er ingen grund til at bare slette, når jeg betaler fucking 5 måneder. Mm. Verdens bedste hosting. Der er faktisk 2 server, der er bedste. Nice hosting, og så ETHYRI.dk. Det er også en. Og der kan man bruge rabatkode. Skal jeg så ikke tage en rabatkode? Jeg kender faktisk en rabatkode her på, og det er med 230%. Hvad er det for en rabatkode? Sekunder. Der står her, spillerplads ubegrænset, RAM 1 GB og lagerplads ubegrænset og ekstra Bytecraft og så 30 kroner om måneden. Men er det en god til? Hvor mange kan der være inde? Ubegrænset. Så der kan være en uge ind? Tror jeg nok. Jeg vil se op til 6 GB. Det er 180. Og op til
8 GB, det er det 240. Eller på 2 sekunder, jeg ringer ligesom faktisk bare lige med mig. Jeg skal lige hente min mobil først. Okay. Og der står TV også, men også den her. Efter han kommer tilbage. Thomas, du vil sælge sig selv. Og Magnus. Hvad? Kan I sige, hvad man kan med den her host, den her? Ja. Undgå unøvelig nedtid. De så vil altid være oppe og klar til at spille på. Altid opdateret. De server vil altid have den nyeste version af Minecraft tilgængeligt. Verdens nemmeste kontrolpanel. Du får verdens mest enkelt kontrolpanel. Multicraft. Med hurtig netværksforbindelse. Alle vores server har en super hurtig netforbindelse. Modpack med et kig. På vores server kan du installere mange modpack med en klik. For alle dine filer med, har du allerede en server hos en anden host. Intet problem, vi fylder alle filer med dig gratis. Ja. Det er nemt. Jeg ringer lige til min far, jeg slår lige lyden fra, så går jeg lidt ned før. Ja, og ved du hvad? Vi kan en hel del med den her. Hvad kan man, inden jeg nu ringer? Okay, der står her. Undgå unøveligning nedstid. De server vil altid oppe og klar til at spille på. Altid opdateret. De server vil altid have den nyeste version af Minecraft tilgængeligt. Verdens nemmeste kontrolpanel. Du får verdens mest enkelt kontrolpanel Multicraft. Hurtigt netværk. Hey, prøv lige at skrive, hvad den hedder, Skype-tjen, så prøver jeg at gå en server den. Du spørger, hvor mange gram du spørger. Du spørger trykke den her streg over, så du lige se mange... ja. 2 sekunder. Hvis man også bare trykker på bestil. Eller hvis jeg nu får lov til at købe en server. Vil I så hjælpe mig? Ja. Ja. Thomas, du vil sælge sig selv. Ja. Selvom jeg døde en hel masse gange inde på en server, det var helt irriterende. Jeg har en række klar nu. Jeg sidder lige også lige på min egen server hurtigt. Nå, jeg ved ikke. Jeg vil fjerne den, og der. Okay, hvad har du skrevet? Nu skal jeg lige tjekke. Skriv der rigtig var bare. Du var sådan en link. Jeg har sendt linket. Sælger. Min ven har klaret, han har lavet alt sælgerne. Juhu! What? Ja, hvad var det, du sagde? Jeg kunne få noget ved 30 kroner, og samtidig kunne være uendelig spiller ind. Jeg står ubegrænset. Ja. En ved 30 kroner om måneden. Først 30 kroner står der. Ja. 2 sekunder lige, der spurgte mig om ven. På Skype. Jeg ved ikke, om det er. Ja. Han er mennesker. Nå, men jeg skruer lige noget for lyden. Ja. LOL, what the fuck? Magnus, Hvad? hvis man kigger ind i min skin. Magnus, prøv at gå ind på min server lige hurtigt. Ja. Hvor spawner du? Et eller andet sted. Det var
sekunder lige en, der ringer. Jeg spawner nogen af jer. Magnus, Mm. prøv at gennem det her skin der. Gå igennem skinnet. Jeg kan ikke. Hop over. What? Ja. Prøv at det er mit skin her. Jeg kan lige skrive sådan her. NPC skin. Og se Magnus, nu er dit skin. Seriøst. Okay, jeg kan prøve det her. Bob Marley. Umuligt. Bob Marley. Seriøst. NPC Rem. Og Magnus, prøv at tjekke det hele ud her. LOL! Jeg tror lige NC Get Pro Skin. What? Så kan man se. Hvad koster det her? Due dates. Hvad hedder ham den anden? Åh. Pas. Lad mig se. Pinky. Pinky? Det er fedt. Og det er et NPC. Name. NPO. Nej, NPC. Name. Det. Too many artists name to be. Lad. Og prøv at slå den her vagt herude, Magnus. Du kan ikke engang gøre noget. Au. I stick one. Chant. Thomas. Go. Ja. Ulovligt til mig i brød Det ved jeg godt. og kød. Det ved jeg godt. Vagtkød sådan noget. Well, ja, wait. Gen 3. Strong. String. Prøv at slå ham nu. Skal den ikke meget? En halv yard. Mhm. Da-da. 5. Production of the Clash Hill Mouse. Prøv nu.
Jeg rører helt over her. Kan du igen der overhovedet? Nope. Okay. Jeg vil lege med backboard. Så skriv hej. Og det er du altid værd. Nå, men uden OP er jeg ikke. Det er kun OP, der kan gå igennem. Det er du altid værd. What? Jeg leger magtbotten nu. Nå, jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan gå igennem, simpelthen gå igennem. Century. Help. Greeting to you. Text use. Trickle, toll, or not. Century taking our host maps. Rain. Heal rate. Attack. Drone. Speed. Sentry speed. Range. Hvad betyder range? Der var en hul. Yeah. Oh shit. Range. I delete. Okay. 50. Der er 20. Okay, prøv det herovre. Prøv at slå mig. Okay, let's start. Prøv nu. Okay. Det er 250. Prøv nu. Så bliver jeg gennem 0. Gennem det. Det er sindssygt godt. 100. Og nu. Hvorfor er du i spawn? Hvad? Hvorfor er du altid i spawn? Pas. Det viser... Nå, fordi du dræber mig hele tiden med, fordi jeg har et godt armor. Prøv nu. Okay. Uden at jeg har armor på. Så det kan. Så hvorfor kommer man ikke? Puh, jeg står på det. Greeting. Reload. Surrogate. And Lauren. Heals. Armor restaurant. Attacker. Update. All sentry commands. Video. Minecraft. But Thomas, du har med af væk. jeg har jo en af jer. Nej, på min. Lige nu har han 18 kun. Frederik. Okay.
That's right. Ej, jeg kan ikke starte mit server op igen. Mhm. Nå, nyder jeg det. Oh. PC path. Path. Pause. See. Path. You're already in edition. Thomas, jeg bare ved at lave sådan, de godt kan mods. Dem har vi brug for, de pludselig mange. MC create Bob Ren What Bad in Path Og jeg ved, at du skal i aften. I til en YouTuber igen. Hvem er dem? Hvem er online om aftenen? Er det Judas nogen aften? Nej. Ham har jeg lært. I tænder nok. Og jeg så for mange putter. Jeg har klar nu. Mhm. Jeg tror, jeg skal 50 til selv. Mhm. Path. Tried. Send. 3. Så, nu er den rigtig sindssygt, der går. Thomas, Mm. hvordan gør vi så spawn her sikker? I kan slå nogle anden. Så, nu er der jo en rigtig sindssygt bot. Thomas, lige nu er jeg optager lige nu. Hvem? Mig? Ja. Mm. Jeg overtager mig ind til afsnødet. Mhm. Thomas? Mm. Du, Jeg skal også til at lave nye videoer. Jeg har lavet videoer siden... Jeg har lavet videoer i 3 uger nu. Jeg har lavet video over 3 år. Hold da kæft, det ved jeg godt. Jeg overgår bare ikke. Bare sige undskyld venner, jeg har bare haft nogle pauser. Thomas? Ja. Jeg har fundet ud af sådan et program, man kan synge op til egotrosning. Det dur ikke. Nå. Jeg bruger jo stadigvæk... Jeg bruger at notere det op til Everton.
Jeg bruger til at bruge OBS. Hvad er det? Det er bare det der filmstudie-ting. Det er noget, som man installerer. Hvad? Jeg skal også installere det. Ja. Men så kan man gå over til Eutro samtidig med sidder og spiller. Mm. Hvad hedder det så? Jeg har jo lovet nogle op til nogle videoer nu. Pres OBS. Track it. 2 sekunder. Add. Entity. Entity. All. Hold kæft, man laver dig sim lige nu. Og Cat Power, han laver en live på sin multiplayer lige nu. Så hvad hedder det så? Pres OBS. V. Mm. VS. OBS. O. Og så P. Lidt P. EP-tal. B. Og så S. VS. Mm. Hvad så mere? Er det? Lad os bare skrue det ned så. Se. 2 sekunder. Jeg skal lige lave noget her nu. Jeg skal lige lave noget. Train. Century. Target. Add. Invent. Jeg søger lige nu, at en ny medarbejder er rigtig god. Okay, Magnus, Hvad? kom ind på mig selv. Nu. Og så slå mig. Og lidt sådan player. På nu. Seriøst. Thomas, hvad hedder det kameraprogram præcis? VS. Clear. Seriøst? Do not something. Do something. Do something. Ah! Nej, jeg gør det ikke. Jeg gør ikke noget. Men der er en vagtbot. Hvad gør det? Den der. Hvad er det fikset? Gør så. Og så. Hvor var vagtbot henne? Pass. Clear. List. T-Y. Jeg kan stoppe ham igen nu, Helle. Clear. Push nu. Gør noget nu. Hey, slå mig nu. Endelig. Thomas, han er noget. Nu slå mig nu. Slå mig. Nu slår han dig. Au. Au. Century. Health. Health. TH.
TK. Hvad? Det er ikke mig. Ja. Hvem skal jeg pakke ud i skraldespand? Jeg har sådan spist halvdelen. Ja, jeg har madpakke ud i skraldespand. Skyld. Du skal have madpakke, hvis du har stadigvæk mærker. Ja, jeg skal have skidt af penge. Ikke så mange. Okay. Så bare sådan der. Pause. Pose. P-O-S-E. Pose. Bitch. No. 3. At 4. At 5. At 6. Help no speed to speed help 7. Rename. Huh? Name. Yeah, lol. Rename it. Say. Det er der whiteboard. Så du kan bare gå ind på andre server, så kan du se, hey, Magnus, kan du høre mig?
Sig den bare. Sig det bare. Han er sat ind. Jo, det er han da. Han går lige så herude. Nå. Døs. Hvis jeg må være til, jeg kan nakke ham. Magnus her. Thomas, du slår, så står der rødt. Gå venligst væk. Century. Respawn. Et sekund. Hvad for nu? Thomas, gå venligst væk, så kommer det. Se. Pigen? Hallo? Hallo? Hej. Jeg stopper lige med server. Hvorfor? Der skal ikke flere ind på den. Jo. Jeg stopper den, fordi den er blevet hacket, vist. Er den? Ja, så jeg stopper den. Altså, jeg stopper, så der er ikke nogen, der kan komme ind. Men jeg skal ind og spille noget Egg Wars nu. Jeg spiller på min egen server. Jeg slår Magnus ihjel. Det passer ikke. Han er bare en vagtbot. Jeg lægger på. Hej. Hej. What? Han ser jo blive hacket. Åbenbart. Jeg har ikke set, hvem der hacket. Heller ikke mig. Hvordan kan de hacke en server? Det ved jeg ikke. Jeg bruger som YouTube. Prøv. Ja. How to hack a Minecraft server. What the fuck? How to hack any Minecraft server. Console Explorer, Minecraft Explorer, console any server, console not pasting. Hvorfor fanden kan de hack? TMTX. Thomas, hvad hedder det video, du snakker om VT eller andet? Hey. This will teach you how to import their server. This way so simple. Thomas, du snakker om... You try it. Thomas, du snakker om den video, man kan godt se, men jeg sidder og spiller i Eurocross. Okay. Hvad hedder det? Prøv at skrive ned. This is me in TikTok. Let's be a dress how to be. Let's hope you won't hack the website. OBS, sorry. Thomas, hvad hedder VS mere? Thomas, hvad hedder mere efter VS? Hvad? Hvad hedder det video, du snakker om meget? Nej. Det der Neutros, man kan godt se, at man sidder og spiller. Og bare nu, hvordan har den server. Thomas, prøv at skrive hurtigt ned, hvad den hedder. Tror jeg lige privat til dig. Thomas, hvad hedder det videoprogram der? Hvad? Hvad hedder det videoprogram, du til, man kan godt se, Neutros sidder og spiller? Okay, lad os se nu. Det hedder VS som mere. OBS kun. Skru ned ved Skype-chat. Ja. Bare skru hurtigt ned, så ved jeg, har den.
Vida. Altså. Oh. Wow. Okay, so can you show me a like? Can you eat this? Sure. Thomas, jeg vil op til Eutros efter Osmod. Jeg kan bare optage. Lul. Så må jeg så skrue ned. Maybe. Shit. Going back. Sorry. What? I. So it's broken. VS BV, Thomas. He's still here. Like. Lol. It's hurt again. Lol. Oh shit. Please can. If very so if. Why? Thomas, hvad skynder dig med at skrue ned til VVS eller andet mere? Hvad? Hvad hedder efter VS? O, B. Oplæg. VS. Og det OBS far. VS. Hvad så mere? Så hvad mere? Du sagde VS B eller andet. Efter B. Thomas, hvad efter B? Faktisk lige protest. Søg hader Clownfish. Console. Bam. Say hey. Thomas, du skriver ned Minecraft. Hvad hedder VS bagefter? Nå, det. Det works if you on practice. Wait for you don't get stay happy. Explorer. Uff. Thomas, kommer alt muligt video frem. OBS, sådan noget. Du skal bare downloade det. Hvad skal du downloade? Ja. Det er
Nmap lol. Run på kommando nmap p 1-653535-a-b-pn ip server. Og kæft, det er en gammel update. Den Minecraft godt nok ikke. Og det er 1.8. Boom, briefing, Bono briefing, monitor, my 72 double kister med lapis, my life due dates. iPhone. Der er kun 2 på den her server, der lol.
Pumpkin. Det er det. Booster. Deler, au. Au. Magnus. Ja. Deler Judas og Kit serveren overhovedet? Min? Nej, deler de deres server? Det tror jeg. Jeg tror, at de begge to jo, at de er jo ejer. De skruer helt til IP ned hver gang. Men når de er der, så har de altid epic range. På PSM Live har de det også en væring. Epic range. Og det har lige blevet lavet i dag. Ja, jeg har set. Jeg har intet gjort for en dag. Dansk prison. Derfor går af. Jeg går lige til Douglas og se, jeg kan komme ind på PSM Live. De laver så kun plads til 160 mennesker i dag nu. 180. Thomas, Ja. de laver så en ny optagelse på jeres dem server. PSM Live. Det var, hvis han laver sådan noget op på sit skin. Ja, han har briller på i stedet for. Ja. Det er ikke så meget, han laver om. Nej. Jeg kan spille på Eggwall lige nu. Det så du vil være med? Må jeg bare en skide. Fordi sin forbindelse er dårlig. Nej, ikke så slemt. Men hvem er der laver Prisonet? PSM Live. Ja. Der har ham der MC. Men, jamen, han har lavet serveren, men han har lavet det der udsiderne, han har lavet kits og det hele, men de har bygget det hele, og de har lavet cellerne. Du sådan har ikke lavet så meget, det ved jeg. Tiggeri. Den der spørger om, kan jeg få veteran gratis, så bliver lige kigget for tiggeri. Og konsollen. Hej til alle. Thomas, kom nu, jeg vil... For at Norwich han sælger helt pink. Prøv at kigge på hans videoer. Jeg gør bedre. Jeg bliver skide. Totalt.
næsten lige sætte pizza-blank. Hvad? Skal du spise? Ja, Thomas. Mm. Ses i morgen. Spise i morgen. Ja. Ja. Bye bye.